Papa, creep, creep, shots not matter. Velkommen til endnu en omgang Grib Chancen i restaurant Karlslunds telt i Fruens Bøge. Velkommen til Jørgen Jacobsen. Tak skal du have. Du har kørt langt for at komme her i dag til Grib Chancen. Det var en lang tur. Ja. Jeg kommer jo fra Kokkedal, ja, på Sjælland. Okay. Så. Og nu er der jo sådan ro på i forhold til, at der har været corona, og stadigvæk andet corona, så det er ikke så mange jobs måske, der er lige nu. Men du har i hvert fald skrevet lidt til Fede Finder Funny Boys. Ja, jeg, ja. Jeg er jo her på det sidste. Jeg blev inviteret til at skrive på sangen til Fede Find på, ja, deres sidste CD'er. Og så lavede jeg en sang på denne her. Ja. Og fik lov til på den allersidste, de har lavet, og der fik jeg også lige en sang med. Så det, dejligt. Det er jo, ja, hyggeligt at sidde, ja, og skrive sange til andre også. Ja. Udover at jeg skriver til mig selv, har jeg sagt, og, ja, og synger, så får jeg også nogle bestillinger på at lave sange til andre. Ja, det er dejligt. Og det synes jeg er rigtig hyggeligt. Ja. Hvor man ikke har været ude og spille så meget i disse tider, så er det jo så det er måske det, du har brugt coronatiden til. Ja, det er sådan. Ja. Sådan har du altid vidst, du skulle den her vej med musikken? Ja, det har jeg. Ja. Du er simpelthen gået efter det fra start, eller? Ja, altså vi, da jeg var 17 år, der startede vi et orkester, da vi, ja, gik i skole og spillede, ja, til skolebal der, ja, og, ja, og sådan noget, og der startede det sådan set, ikke? Okay. Og så var jeg var jo egentlig trommeslager i starten. Okay. Jeg var trommeslager i 20 år, ja, og spillede i countryband, og jeg spillede disco i 80'erne, og det ene og det andet, ja, og så til sidst så tænkte jeg, nej, nu gider jeg ikke sidde bag de trommer mere. Og så havde jeg jo sådan luret de andre af, hvordan de sådan, ja, spillede lidt guitar. Så jeg har lært at spille en 3-4 becifringer. Mm-hmm. Så tænkte jeg, nu vil jeg op og stå foran. Nu er det sgu min tur, ikke? Ja. Jeg vil godt spille et nummer, der hedder Hun danser gennem byen i sin natkjole. Jeg sidder her i mørke, kan ikke sove en nej, og kigger ud på gaden, her på Vesterbygadevej. Nu lukker natcaféen, klokken den må være 3. Ud kommer servitrisen, og hun har sgu da ikke drukket te. Gang i den som aldrig før. Nu kan jeg se balladen. En kvinde kommer ud af sin dør. Hun danser gennem byen i sin natkjol. Jeg kan se det i mit vindue fra min gyngestol. Der er godt nok mange mærkelige mennesker om natten. Hun danser gennem byen i sin natkjole. Jeg kan se det i mit vindue fra min gyngestol. Der er godt nok mange mærkelige mennesker om natten. Ved siden af Nettos børn, og de har joints i frakken. Jeg tror, de har prøvet det før.
tom og grå. Jeg fik set, hvad jeg ville. Nu har jeg fået min natøjne på. Hun danser gennem byen i sin natkjole. Jeg kan se det i mit vindue fra min gyngestol. Der er godt nok mange mærkelige mennesker om natten. Så gennem byen i sin natkjol. Jeg kan se det i mit vindue fra min gyngestol. Der er godt nok mange mærkelige mennesker om natten. Hun danser gennem byen i sin natkjol. Jeg kan se det i mit vindue fra min gyngestol. Der er godt nok mange mærkelige mennesker om natten. Så begyndte jeg at spille på nogle bodegaer, det gik meget godt og sådan noget. Så du og så simpelthen fortsat med det? Ja, og så begyndte jeg at komponere. I 90'erne, der havde vi, jeg har lige sådan en lille kasse med. Ja, det er dejligt. Sådan en lille rodekasse. Ja, fint. I 90'erne der sang jeg sammen med en sangerinde, der hed Evi Beron. Og der fik vi en pladekontrakt. Ja. Hos Ole Erling faktisk på noget, Pool Record, okay. Skrev vores egen sang og fik udgivet den her. Ja, ja. Og det var sådan set starten på at skrive sange, ikke? Og der havde vi jo så, efter det et års tid, så var der jo ikke flere job til os. Så blev jeg jo ved med at skrive og reagere. Jeg ville jo gerne være popstjerne, det blev jo så ikke. Så lavede jeg sådan en solo-ting. Ja. Året efter lavede jeg sådan en her, og så lavede jeg nogle af de her gamle, du ved. Okay, ja. Så jeg har jo været der hele vejen igennem. Ja. Og men du kan bedst med at være solist, eller? Ikke nødvendigvis. Jeg har også haft band i mange, mange år, hvor vi spillede band. Og jeg har jo en vis alder, og det har man jo, når man har lavet sådan et kassetbånd, så har man altså en vis alder. Ikke? Ja, det er for den. Så jeg har været der. Jeg har været der i mange, mange år. Så. Når nu coronaen klinger lidt mere af igen, hvor kan vi så høre dig henne? Jamen, der er ikke så meget. Der er, altså, jeg har jo Dyrehavsbakken. Ja. Nogle job der. Ja. Og så ligger der faktisk ikke så meget derudaf. Det kan være, der kommer noget. Det er jo det stille og roligt nu. Det håber ja. Og hvorhen på Dyrehavsbakken kan man gå ind? Det er noget, der hedder Høkassen. Ja. Kender du nok? Ja, det kan være. Så det er fint. Mm. Der kan vi høre dig der. Ja. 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 Hvordan havde du det med, at vi lukkede Danmark ned, da der var corona? Hvordan fik du tiden til at gå? Jeg har et lille firma, hvor vi stadigvæk, havde arbejde, så jeg var ude hver dag og sådan noget. Okay, altså, så du var i gang. Hvordan jeg havde det med det, altså jeg havde det jo ikke godt. Nej. Jeg fik drukket noget vin, ikke? Altså. Ja, men det rammer. Det rammer. Ja, det gør vin. Det. Ja, vinen ramte også. Jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirkede her i dag i Grib Chancen. Tak skal du have. Så kommer der et nummer, der hedder Mona fra Landskrona. Mona fra Landskrona. Hun har engang været pædagog. Hun har engang haft et par ørkenskole. Hun har engang haft et job på et offentligt kontor. Og boede hjemme hos sin mor. Men allerede da hun var 18 år, var hun byens allerbedste skår. Skolen var forbi, og livet var begyndt. Hun rejste hele verden tyndt. Hun var byens bedste sild med hvide tænder. Men hun røg for meget dil med sine venner. Og hun hed Mona. Mona fra Landskrona.
dag flyttede hun i kollektiv. Hun var så glad for sit nye liv. De skiftes til at vaske, lave mad og dække bord. Hende og de andre pædagoger. Men livet det gik op og det gik ned. Hun fandt aldrig den store kærlighed. Og kan man ikke få den man elsker, må man tage den man kan få eller hvad. Hun var byens bedste silvide tænder. Men hun røg for meget gild med sine venner. Og hun hed Mona. Mona fra Landskrona. Tiden det tusede sted. Pludselig kunne hun ikke følge med. Så blev hun syg, flippet ud og blev kørt med til et hemmeligt sted. Hun har engang været pædagog. Hun har engang haft et par ørkensko. Hun har engang haft et job på et offentligt kontor. Og boede hjemme hos sin mor. Hun var byens bedste silmevide tænder. Men hun røg for meget dild med sine venner. Hun var byens bedste silmevide tænder. Med sine venner. Og hun hed Mona. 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 Mona fra Landskrona. Nu kommer fuglene igen, og verden vælter pludselig ind. De kommer gennem alle sprag, og lysene der er tilbage. Alt hvad der rørte sig blev glemt. Da du var rejst, var det så nemt. Men hjertet ved godt, hvad det ønsker sig, at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage. Med varme dag, du er hos mig. Nu kommer lydene igen, og verden vælter pludselig ind. Med parasoller, sandaler, bølger med, lad alt i sand. Jeg havde huset fuld af vind, med nye frugter fløjet ind. Men hjertet ved godt, hvad det ønsker sig, at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig.
smile. Yeah, yeah. Du er tilbage med varme dag. Du er hos mig. Du er tilbage med varme dag. Du er hos mig. Men var med dig, du er hos mig. Du er tilbage. Men var med dig, du er hos mig. Du er tilbage. Men var med dig, du er hos mig. Ja, velkommen her til Troels. Tak for det. Du kommer jo fra Korsør. Ja. Og som vi snakkede om, du er så dejlig solbrændt, fordi du bor lige ud til vandet. Ja, solen skinner altid i Korsør. Det er dejligt, så er det jo der, vi skal være. Og Troels, du har spillet et nummer i dag, der hedder Maria. Ja, Marie Sørensen. Marie Sørensen, det var sådan, det var. Ja. Og den er der faktisk sådan en lidt uhyggelig historie om. Ja, det er det faktisk. Jeg blev ringet op af en tekstforfatter overfra det nordlige af Aarhus, noget der hedder Hjortshøj og Lønstrup, ja. At de havde en tekst og en historie. Det var efter, de havde hørt mig i DK4. Ja. De synes, de kunne tænke sig, at jeg skulle lave en melodi til. Og det var faktisk en meget dramatisk historie, for det handler om en pige, som blev dræbt i 1902, så længe siden er det, og ja. Det aldrig blev opdaget. Okay. Og det var så en, der har lavet, og det har været og man bliver ved at rumstere med historien derovre, og jeg har været over på selve Arnestedet, hvor hun blev dræbt, ikke også, og der blev taget video af det, og jeg har så været i studio og indspillet den her Marie Sørensen. Og, så det er aldrig opklaret? Nej, det er aldrig blevet opklaret. Så det rumler stadigvæk, ikke også, men sjovt at få lov at være med til sådan en autentisk beretning. Så derfor, lov at vi skulle have sangen i dag. Ja, det synes jeg. Ja, det passer meget godt. Ja. Pigen hed Marie Sørensen, og hende vil jeg synge om nu. Langs med grøftekanten til kvideren fra en skur gik hun trællende som milde toner med sin lille kur. Hendes navn var blot Marie, men som en fattig bondepige havde hun et hjerte fuld af det pureste guld. Marie Sørensen, åh, hun brændte så sødt og kærligt om sin ven. Ham hun elskede, åh, så højt, men aldrig skulle se igen. Sin Marie søde kald, men i landsbyen man henter flæget
det bliver sat på halv. For hendes skæbne var ej ventet, der var herre hende hentet. Op til sig en aften sen, og væk var hans øje sten. Skønt Maria Sørensen, åh, hun brændte så sødt og kærligt om sin ven. Ham hun elskede, åh, så højt, men aldrig skulle se igen. Ja, Maria Sørensen, åh, hun brændte så sødt og kærligt om sin ven. Ham hun elskede, åh, så højt, men aldrig skulle se igen. Troels, hvad har du fået coronatiden til at gå med? Ja, hvad har man? Altså, jeg har jo ikke kunne komme ud og spille ret meget, vel? Ligesom alle de andre. Yeah. Ja. Og der har jeg faktisk sat mig for, at jeg vil lære simpelthen selv at kunne indspille mine egne sange. Yeah. Og så jeg har købt en masse programmer til min computer og lydudstyr. Det har jeg så sat mig ind i. Ja. Så nu er jeg faktisk i en situation, hvor jeg kan lave al min musik selv. Det er jo dejligt. Og har lavet så min jubilæums-CD her, hvor jeg har stort set lavet det hele selv. Ja, det er og det er sådan lidt sejt. Det er sådan lidt sejt, for det tror man faktisk aldrig, man rigtig fik tid til. Men det har man fået tid til, ved at man havde den der ufrivillige pause, som vi jo alle og sammen har. Og den ro, det jo også har været. Ja, for man havde roen til det. Og når man nu brænder fra, som jeg jo gør for musikken, og så kan få lov at komme helt ned i maskinrummet. Det har været en selvtilfredsstillelse, når nu det skulle være, som det var. Ja, ikke det også? Er dejligt at høre, fordi der er faktisk mange af de kunstnere, der er i Grib Chancen, som siger, vi gik simpelthen i stå og miste motivation. Og miste motivation, ja. Nogle ryger jo helt ud af markedet, ikke også? Præcis. Og det kan man jo mærke nu her. Jeg har jo aldrig haft så meget at lave, som efter da jeg åbnede op. Altså. Ja, jeg har aldrig haft en juli måned med 16 musikarrangementer, og det har jeg jo altså ikke prøvet før. Og også en år efteråret, da jeg følte totalt op. Så nu vil folk gerne ud igen, og så er det jo godt at have noget at præsentere. Og kan præsentere, og så har jeg så også været heldig at have været på ligge nummer 1 med 3 af mine sange her i år. Ikke også? Det er dejligt, på og tillykke med det. Jo, tak. Ja, og den sang, I skal høre nu, det er sangen om den eneste ene. Du er livet værd. Der var alting trist og grå, som det en fuld af regn. Drøbende som tårer små i ensomhedens tegn. Men nu er den tid forbi, jeg glæden fundet har. Glæden som kun du kan give, mit hjerte var det svar. For du er livet værd, som dyrebar og kær. Den skinner smukt i sæt, når du er hos mig ned. Blandt det, der går, er som det smukke vår. Solen skinner smukt i sæt, når du hos mig er ned. Al din sødme fylder mig med fryd og kærlighed, som jeg vil videre give til dig, for du er den, jeg vil. Altid ved min side blive, så derfor
smukt i sagen, når du er hos mig næ. Vandet er gård, som den smukke vår. Solen skinner smukt i sagen, når du hos mig er næ. Så lad os vandre hånd i hånd og følge samme vej. Som hel i sjæl og ånd, gør verden til en leg. Intet kan os skilles ad, for lyset er brændt ned. Det er det, der gør mig glad, for dig, fordi jeg ved, at du er livet værd. Så dyrbar og kær, solen skinner smuk. Når du er hos mig nær, vandet der går, er som det smukke vår. Solen skinner smukt i sær, når du hos mig er Du har garanteret masser af gode oplevelser fra musikken. Ja, det har man jo selvfølgelig. Og det nok en af de største oplevelser, det var helt tilbage, da jeg startede jo i orkestret i 1974, til foråret. Ja, ja. Og vi røg jo på Danstoppen der i Jørgen Hjortings tid. Vi kom så spillede jo ind i Roskilde, kan jeg huske, på et diskotek. Så kom der nogen op fra Færøerne og sagde, I skal til Færøerne og spille i 14 dage. Så vi har prøvet at spille på alle øerne. Mandag, tirsdag, onsdag. Ja, hvor dejligt. Og det var jo fuldstændig ligesom, jeg vil sige, i gamle dage, hvis Shubidua, de kom til Nørresnede. Ja, sådan var det jo hver gang, kom. For de var kun vant til en violin, ikke også? Og ikke kun, men altså noget helt andet musik. Og så kom der noget, der var strøm på og fart på, ikke også? Så det samlede jo hele øen, hver gang vi var ude. Og når vi sejlede fra det ene ø til den anden, det var kun vores musik, der spillede. Ja. Det, ej, så vi havde lige 14 dage, hvor vi sådan rigtig følte os sådan rigtig, du ved. Ja, ikke også? Men det er skønt. Ja, så det er i hvert fald noget, jeg kan huske. Ikke også? Men ellers har det jo selvfølgelig gennem så mange år her. Så er det jo bare det mødet med mennesker, der stadigvæk tiltaler mig. Man har en god, naturlig tilgang til mange spændende mennesker, mange spændende fester, mange forskellige kulturer møder man. Ja. Når man spiller noget blandet musik, som jeg gør. Jeg tager jo også ud og laver højskolesange, foredrag og sådan nogle ting. Ikke? Og så møder nogle helt andre mennesker, og så er der dem til Chu Hai. Ikke? Ja, ja. Og på den måde, så får man jo nogle rige erfaringer, synes jeg, som menneske. Jeg kommer lige i tanke om, her sidste sommer havde jeg faktisk også en rigtig sjov oplevelse. Fordi at jeg blev ringet op af TV2, hvor... Ja. De ville komme og besøge mig, og det var ham der, Melvin. Ja, ja. Han kom til Korsør, ja. Fordi jeg havde lavet en ny fødselsdagssang, som jo også en af dem, som lå nummer et på listen. Og så var der nogen, der havde skrevet om det, og så havde de åbenbart fundet af, hvor de skal ud og møde danskerne. Hvorfor synger man fødselsdagssangen i Danmark? Ja. Jamen, han var jo en fantastisk fyr at have besøg af det. Og så kom, og det var, jeg kan huske, det var det dejlige vejr. Han besvimede også helt over det der udsigt, vi har, og vandet og det der. Det var også fantastisk. Ja, vi havde så sted. Ja. Og så var det sådan en dag, hvor det var en rigtig dejlig vejr. Der. Jo, det var en stor dag at have besøg, og så et hold... som også vil ind og mærke, hvem var du, ikke også? Ja. Det synes jeg også spændende, at man ikke kun ser, at man synger en sang, og så kom ind bag ved mennesket, ikke også? Og det er jo også det, man jo tit også kan komme, når man er ude og spille, man laver folk, et af at du bliver booket til et eller andet, men så får man nogle relationer til folk, det kender du da godt, at komme ind bag nogle mennesker, og finde ud af, jeg tænker også på, hvor mange der gør, fantastisk mange danskere, der laver noget frivilligt. Mm-hmm. Altså, altså noget, de ikke får noget for, men fordi de brænder for en forening eller brænder for et eller andet. Og så laver de arrangementer og musikarrangementer, og vi andre, vi får trods alt lidt for det, når vi kommer, ikke? Ja, ja. Altså på den måde, så møder man jo, hvordan virkelig den danske folkesjæl.
det møder man. Det vigtigste for dig, når du siger ja til et job, ja. Hvad er det? Jamen, det er egentlig oplevelsen. Det ja. Er det fedeste, det er jo faktisk, når man er godt, det lyder mærkeligt, men det måde, man er træt på, når man er færdig, man kører ja. Hjem, og det er ja, gået godt. Jeg forstår, hvad du siger. Ja. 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 Og at man kan mærke, man har været med til, at folk har haft en god aften, og det kan jo ikke laves om. Man kan jo ikke sige, vi gentager den lige. Nej. Det er ja. Det her nu, og som regel går det heldigvis godt. Jamen, det er jo også nu, man er jo katalysator for den gode stemning. Yes. Man skal jo ikke sidde og dominere, hvis man er bare sørget for, at man skal være sådan baggrund, og så skal man være der, når man skal være der, ikke? Ja. Og hvis man kan komme ind og ramme og mærke folk, mm-hmm. og når man har spillet i mange år, så har man jo trods alt lidt erfaring med, hvordan at man skal takle selve arrangementet. Ikke? Mm-hmm. Nogle gange skal man stå næsten op på bord og stole og roe og skrige og være helt meget, meget tydelig. Andre gange skal du bare være meget anonym, ikke også? Mm-hmm. Men summa summarum, det er jo, at du skal være katalysator for en god stemme. Ja. Det er rigtigt. Hvor kan vi høre dig spille henne? Jamen, det er jo mange forskellige steder. Jeg spiller på restauranter, og jeg spiller til privatfester, jeg spiller til foreningsfester. Jeg spiller også meget i ældrecentre, ja. Fordi jeg nu, den musik, altså den gamle dansk-musik, ja. Vil de jo rigtig gerne høre. Ja, ja. Så man er rigtig mange af på hverdag, ikke også? Ja. Hvor folk... det er jo også dem, der tit sidder og ser de programmer, jeg så er med i, ikke også? Så det er jo der... På den måde, man så kommer ud, ikke også? Lige på det felt. Men ellers, det er jo klart, at man har spillet så mange år, så er det jo nogen, man kender. Fordi at, der er jo ikke bedre reklame, end det, at man har været der langt hen ad vejen. Ja. Altså frem for glittet papir. der er det meget bedre. Ja, hvis, og når man er meget ud, så man kender jo folk igennem mange år, man har spillet i mange år. Så der kommer jo altid en rundt følelse der, selvom det kravler dig opad efterhånden. Og hvor er du hen om 10 år? Hvad laver du da? Det ved jeg ikke om 10 år. Det ved jeg ikke. Men hvem ved? Det kan godt være lidt af det samme stadigvæk. Måske. Det kan godt være, at vi har skruet lidt ned. Det vil jeg nok gøre. Fordi det er jo også vigtigt, at man jo også passer lidt på sig selv. Fordi at man kan godt blive lidt højere over, at de bliver ved at ringe, og man skal afsted. Man har været afsted sådan 4-5 dage i træk der, så kan man jo godt mærke, man er ikke 30 mere. Det kan vi jo desværre alle sammen. Men så tænker du, det er musikken stadig? Ja, det vil stadigvæk være musikken, for det er den, jeg har den største glæde ved. Også det, jeg har fået lært i coronaen, det er det, der jeg sad bare for eksempel i går aftes og lagde nogle korstemmer på nogle Shubidua-sange, jeg længe har ville have på den røde tråd for eksempel. Ja. Altså, og lave en ordentlig afslutning på den, hvor de synger alle stemmerne der. Nu har det været tid. Nu har det været tid. For eksempel. Altså det, at kan sidde og nørde med sin musik, og få fint at justere den, gøre den bedre, og have tid til den. Det er livs excellere. Jeg vil ønske dig al mulig held og lykke fremadrettet. Tak, og tusind tak, fordi du medvirkede her. Tak, fordi jeg måtte være med. Det er hyggeligt. Ja, den sang, jeg vil spille for jer nu, det er en sang, hvor folk tror, at det har noget med fodbold at gøre. Det har det slet ikke. Men titlen er Sommeren 92. Mange år er gået siden den aften, da jeg så dig, så du så på mig. Og det var bare os to. Du var det sydeste. Jeg husker, da du lå i den stille sommerregn, som en fremtidslykketegn. Vi gik hånd i hånd, ja, hele vejen.
forsvandt. Livet skal gå videre, du var lykken i mit liv. Og når jeg siger, jeg er ensom, er det sandt. Det var sommeren 92, og det var bare os to. Du var det sødeste, jeg husker, da du lå. I den stille sommerregn, som et fremtidslykketegn. Vi gik hånd i hånd, ja, hele vejen. Det var sommeren 92, og det var bare os to. Du var det sødeste, jeg husker, da du lå. I den stille sommerregn, som et fremtidslykketegn. Vi gik hånd i hånd, ja, hele vejen. Vi gik hånd i hånd, ja, hele vejen. Det nummer, jeg vil spille for jer, at nummer, som jeg spiller hver eneste aften, jeg er ude at spille. Hvis ikke jeg selv husker det, så kan jeg være sikker på, at publikum kommer og siger, Troels, vi skal have den der med hul i glasset. Jeg tror, der er hul i mit glas. Det var jo fyldt op lige før. Jeg tror, der er hul i mit glas. Eller er det sunket i et næ? Smukke hver en enkelt humle te. Men som det jo kan skibe en til to eller flere. Måske var tal i tre, og det en tjener ser. Hun spurgte, går det godt, er I okay? Jeg svarede ja, men der er et problem. Jeg tror, der er hul i mit glas. Det var jo fyldt op lige før. Som jeg, og inden længe dansede de street dance for mig. Vi morede os fantastisk, men pludselig stod hun der. Med øjne der kunne lyne, så hun på mig især. Hun råbte, har du fuldet dig igen? Jeg sagde, nej skat, hvor vil du nu hen? Jeg tror, der er hul i mit glas. Det var jo fyldt op lige før. Det sunket i et nedløbsrør. Jeg tror, der er hul i mit glas. Det bliver jo hurtigt tomt, min ven. Jeg tror, der er hul i mit glas. Vi bytter glasset ud igen. Vi bytter glasset ud igen. Lige før. Jeg tror, der er hul i mit glas. Eller er det sunket i et nedløbsrør? Jeg tror, der er hul i mit glas. Det bliver jo hurtigt tomt, min ven. Jeg tror, der er hul i mit glas. Vi bytter glasset ud igen. Vi bytter glasset ud. Velkommen til Vibeke. Tak. Du har jo taget turen fra Vestjylland. Ja. Ja.
Og Vibeke, sådan som jeg har forstået det, så har du tidligere spillet i Tirolerband. Mm. Ja. Men så kom du jo ind til Syng Med, Tippet Hit. Og det gjorde jo så, at du har valgt at gå solovejen. Ja. Ja. Hvor kan man sådan høre dig henne? Det kan man mange steder. Det er jo, det er lidt småt med job i øjeblikket, fordi at jeg er jo en ny kunstner. Jeg har altid spillet lidt andre sammenhænge. Og da jeg sådan var begyndt at bryde lidt igennem, så kom coronaen. Den ved jeg ikke, om du har hørt om. Mange af dem, der så spiller nu, det var dem, der var etableret kunstner, da den kom. De har de jobs, de havde i forvejen, plus at de får nye, fordi at folk jo ligesom kender dem. Så det er sådan meget stille ved at komme i gang. Og så er det, jeg har lige været på Lolland, min gamle hjemstavn, til en fødselsdag, som sådan en surprise, hvor jeg sang 3 numre for fødselaren. Og så her den 18. i 8. skal jeg til Nordfyn på sådan en seniorfestival. Mm. Så skal jeg til noget oktoberfest og på Sjælland og Jylland og ældrefest. Og det hele er det med tyroler musik eller hvad? Ja, det er tyroler musik i øjeblikket, at det sådan er primært. Det er også ligesom det, folk de kender mig for i øjeblikket, ikke? Du må have nogle sjove oplevelser det. I musikkens Ja, det har man også. Ja. Jamen, jeg synes, de bedste oplevelser, det er det der, når man kan mærke, at man gør en forskel på en eller anden måde, at folk bliver glade eller bliver lidt berørt. Jeg kan rigtig godt lide at spille for gamle mennesker sådan på plejehjem og sådan noget, hvor at man kan se, at musikken, specielt solomusikken, vækker nogle minder fra, de har rejst til Harzen og Tirol, og så får vi en snak om det, og at de måske selv har været på jodlekurs og sådan noget, ikke? Så det er faktisk det, jeg synes er det bedste. Det er det der, når man kan mærke, at man når helt ind i sjælen og gør folk glade og giver dem et minde for livet, ikke? Når du skal til at ud og synge, hvad er det bedste for dig? Hvad synes du, når du lykkes godt med det, hvad er det bedste, du gør? Så er det, når jeg mærker, at jeg rører noget i folk. Mm. Selvfølgelig vil jeg godt have, at de kan lide det, jeg laver. Altså, det ville være løgn andet, men det betyder egentlig mere for mig, at de havde en god oplevelse af det, jeg laver. Så jeg går meget op i at gøre det professionelt og gøre det så godt og sådan meget nærværende. Ja. Og tage mig tid til at snakke med folk før, under og efter, at jeg optræder. Ikke? Fordi det skal være sådan, det skal være en god oplevelse, når man har set mig optræde. Ja. Mm-hmm. Du har vidst hele livet, at du skulle synge? Ja, det har jeg. Du har sunget altid? Ja, da jeg kørte med aviser ude på Vestlolland, og der kom jo tyske feriegæster kørende forbi, så skrålede jeg ekstra højt på tysk, for jeg tænkte, hvis nu det var sådan en, der havde et pladeselskab, så kunne det jo være, at jeg blev den nye Dorte Kollo. Nede i Tyskland, det lykkedes ikke. Nej. Og du har vist stilen, du ville lave? Nej. Jeg har jo mange stilarter. Ja. Jeg har egentlig altid været en pop-pige, sunget tøsedrengene og ABBA. Jeg var gift med en englænder, det var irsk, engelsk og skotsk folkemusik og noget dansk populær musik og big band musik og jazz. Så jeg synger rigtig meget forskelligt, altså jeg synger det, jeg kan lide faktisk. Ja. Og lige nu er det sådan meget tol og musik og danstop. Nu vil jeg synge nummeret Vandrende Venner for jer. Når vi bestiger svindlende højder, spejder mod Alpernes top. I vore hjerter brænder en længsel efter at komme derop. Herlige bjerge, solrige tinder, vandrende venner er vi. Ja, vi herlige bjerge.
Mens vi nu har haft den her nedlukning med coronaen, hvordan har dit liv været der? Jamen, jeg er jo sygeplejerske, så jeg har kørt rigtig meget hjemmeplejen i Odsherred Kommune, og har haft rigeligt at lave, selvfølgelig. Ja. Og så har jeg brugt tiden til at skrive ny musik, og sådan få ryddet lidt op i nogle ting, jeg havde med musikken, som jeg ikke rigtig brændte for mere, eller jeg synes ikke rigtig, det førte nogle steder. Jeg brugte stadig energi på det, men det var ikke sådan det, jeg ville. Nej. Så jeg har udgivet nogle nye numre. Er noget, du selv skriver, eller folk skrevet? Ja, lige pludselig var der en svensk mand, der hed Bobby Sommerstein, som sendte mig 5 numre. Og tænkte, det var da sjovt, at han skriver til mig, så jeg lyttede til dem. Og så det gik der en halv time, så gik jeg og nynnede et eller andet melodi, som jeg tænkte, hvad søren er det? Så måtte jeg tilbage og lytte. Ja. Og så var det det ene af numrene, så jeg skyndte mig at skrive tilbage, den tager jeg. For jeg tænkte, hvis den har sådan en nynnepotentiale, så kan det et eller andet. Og det er så det nummer, jeg har udgivet, der hedder Hvis du kunne se dig selv, som bare kunne et eller andet. Og så skulle jeg finde et sted at indspille, og jeg tænkte, Søren kender jeg, som laver sådan noget, jeg kendte ikke rigtig nogen. Men så var jeg inde sådan at kigge, hvem er de, hvor får de andre kunst? Det er dem, jeg godt kunne lide, sådan lydkvaliteten af, hvor får de lavet. Det var også Frank Thøresen over i Aarhus, og så ringede jeg til ham, og det ville han gerne. Sammen med Peter Bødker. Det er så de to, der har lavet al musikken til det. De er dejlige mennesker. Ja, de er super søde og virkelig dygtige. Og Frank Thøresen, han presser mig helt ud i hed. Jeg er jo så gammel, så jeg får hedeture. Så det sidste nummer, vi indspillede, der fik jeg hedeture under hele nummeret, fordi han presser mig helt ud, hvor jeg ikke har været før. Ja. Og giver mig selv og kommer med forslag til lige at ændre lidt i rytmen og teksten og sådan noget, så jeg ligesom kan højne det. Ja. Så. Vibeke, hvad laver du om 10 år? Altså, hvis man må drømme, hvor man det her, må man meget gerne. Så kunne jeg rigtig godt tænke mig at have slået igennem også ned i Tyskland. Ja, altså her i Grib Chancen, der er der ikke noget jantelov, og man må gerne drømme. Og så kunne jeg godt tænke mig at være en mellemstørrelsestjerne nede i Tyskland. Okay. Det kunne også være meget sjovt at være lige så stor som Helene Fischer, men det tror jeg ikke på. Men jeg kunne godt forestille mig, at tysker kunne synes, det var sjovt, at en dansker synger tysk med dansk accent og kan juble. Og kan synge noget tysk slager. Det kunne jeg godt synes var sjovt. Men jeg håber stadigvæk, at jeg kan give noget med musikken om 10 år også. Jeg krydser fingre for, at din drøm går i opfyldelse. Det gør jeg også. Og så siger jeg tusind tak, fordi du medvirker her i Grib Chancen. Tak for det, at du inviterer. Tanke tyranni.
mit hjerte slog. Jeg sang og lå. Den første gang jeg mødte Lange Lars fra Langeland, så tror jeg nok jeg fik et chok. For jeg tror aldrig jeg har set så høj en mand. Men det er Lange Lars fra Langeland jeg elsker, for det han næsten er 2,50 meter. Ja, det er Lange Lars fra Langeland jeg elsker. Er det en skam? Jeg elsker ham og er tilfreds. Kom, lad mig mærke dig igen. Kom lige og hold mig. Hold lige lidt om mig. Kan vi sige, vi starter herfra nu, min ven. Vi har været ude i universet som to satellitter hver sin vej. Men heldigvis så er vi landet, og du lige nærheden af mig. Så nogen som os har jo brug for en kæreste, og den kæreste havde jeg tænkt skulle være dig. Så sæt dig lidt lige lige og lad som en stifinder på Rattebej. Der er jo hinanden, der er ingen anden. Det vi drømte om var alt, hvad der skulle til. Og der er ingen, der diskuterer, og der er ingen, der udleverer hinanden allerhøjst lidt sig selv. Vi er erfaringerne riger, og gælden er saneret for en stund. Men ligegyldigt hvad jeg siger, er det kun ord, der kommer ud nu af min mund. Så nogen som os har jo brug for en kæreste, og den kæreste havde jeg tænkt skulle være